Anders Egger. Nummer 13, Bo Skovær. Så er vi nummer 15, Jesper Nødsbo. Nummer 16, Erik Gren. Nummer 17, Lasse Svend. Nummer 18, Hans Lindberg. Nummer 19, Rønne Toft Hansen. Nummer 21, Henrik Mølgaard. Nummer 22, Kasper Søndergaard. Nummer 23, Henrik Toft Hansen. Nummer 24, Mikkel Hansen. Nummer 25, Morten Olsen. Og 28, Kasper Irving. På ringen er Ulrik Wilbæk, Claus Hansen, Kaj Johansen og Peter Poulsen. Så har vi dagens dommer. Det er Anton Palsson og Isla Leifsson fra Island. Og fra IHF har vi Johnny Taumann. Vi skal op og stå, kære venner, fordi det er tid til de 2 nationalmelodier. Vi starter naturligvis først med den tunisiske.